Velbekomme. Håber, vi nyder frokosten. Vi kommer her fra en forening, som prøver at fremme lægers tiltro til læger. Så vi har en lille sang, vi gerne vil synge for jer. Tommelfinger, hvor er du? Her er jeg, oppe i dig, for du skal have taget din temperatur ved hjælp af vaginal akupressur. Mens du venter på noget godt, noget småt, der gør det vådt på din måt. Søren vente godt, Søren vente godt. Noget gammelt, noget lungt og noget småt. Søren vente godt. Tak. Tak skal I have.